så tager vi lige en Anubis. Office bro. Ja, lad os tage Office. Ja, ja, ja. Nej. Jo. Fordi du er så irriterende, Reiner, så sætter vi kun Office på nu. Ja! Yeah! Ja! Yeah! Let's go! Så er du ud, så er du ud. Granater, pas på! Min ryggrad! Reiner, din bølle! Du står i vejen! Hvorfor skyder du mig på hovedet? Du står i vejen! Jeg har indsvind, jeg går ind først!